Jeg skal kigge i luppen på hendes bryn, eller hvad? Ja, altså det er mere for lys lige nu, faktisk. Okay. I dag har jeg udfordret Skills-kosmetikerne i at lave bryn. Jeg hedder Katrine. Ja, og jeg hedder Clara. Og jeg hedder Emma. Nu er jeg blevet kosmetiker. Du har lagt dine øjenbryn i mine hænder. Vi starter egentlig med at putte vaseline på brynene, bare lige for at vi undgår huden. Så vi tager den her. Hvad er det, I arbejder med som kosmetikere? Vi laver rigtig mange ting. Vi laver ansigtsbehandlinger, bryn og vipper, negle, vokser. Jamen også bare for eksempel, når folk kommer ind og spørger, hvad for noget hudpleje skal jeg bruge, eller hvad for noget makeup er godt til mig. Det Går vi lige op og tager noget farve. taget blandt en brun med lidt grafit, bare for at de bliver helt sorte i din bryn. For det vil være lidt ærgerligt. Det er mega lækkert at se resultater, hvis man har haft en aknekunde eller en kunde med noget atrofi, altså de her fine linjer og rynker, at man faktisk kan se, der sker noget på dem, og man kan se, at de sådan bliver gladere for sig selv. Jeg vil mene, jeg er færdig. Perfekt. Må jeg også komme med til Skills? Jamen, så skal vi i gang med voks. Er du spændt? Ja. Ej, den størkner jo pis hurtigt. Er det, fordi den er kold? Ja. Så jeg skulle Prøv slet ikke, igen. jeg skulle slet ikke rulle lige så lang tid. Nej. Se, det var perfekt. I'm done. Okay. She's fine. Jeg starter nedefra, og de her bryn, de får tredjeplads. Når man kigger på dem, så kan man godt se, at der er en lille smule asymmetri. Jeg ved, hvem det er. Jeg synes, de to andre er svære. De ser ret gode ud. Dem her, det er andenpladsen. Ja, det er mig. Ja. Så er de her jo så førstepladsen. Det er mig. Det er dig. Vi ses til Skills.